Velkommen til igen. I denne uge har vi været på skydebanen sammen med Aimpoint og fået skudt Ragnhilds nye rifle an. Udover det, så har vi fået Question of the Week. Jeg synes, det er et ret sjovt spørgsmål til os her hos Max Hunt. Og til allersidst, så skal vi have fundet nye vinder til en vognrygsæk, som vi udløber blandt dem, som har subscribet til vores newsmail. Som sagt har vi været på skydebanen i den her uge sammen med Christoffer fra Aimpoint, fordi Ragnhild, hun har fået en ny riffel, fordi hun mente, at hendes Maus M03, som er en varet tung riffel, simpelthen var for tung for hende at bruge til drivejagten. Så hvad gør man ikke alt for sin kæreste derhjemme? Selvfølgelig, så skaffer vi en ny riffel til hende, og den riffel laver vi en review på meget snart. Men inden da, så skal vi snakke om sigtet. I heard about Rags, she wanted to have the a lighter gun. We have the basic function in all our models, but for a lighter gun, low mounted, we choose the Micro Aimpoint H2. Very light, low mounted, and has all the features she needs. And then Aimpoint is parallax free, so the position of the eye, no matter how the distance to the optic or the position of the eye behind the Aimpoint, doesn't matter. 1.1 or 1-6, whatever. You have to have the eye centered behind the optic. Inden vi skulle skyde sigte den, spurgte jeg Christoffer, hvor stor er den her røde prik rent faktisk i en aimpoint på 100 meter? Svaret er ganske enkelt. Den fylder 6 cm på 100 meter. Det vil sige, det er det område, den afdækker, når vi skyder på 100 meter. Og så spurgte jeg ham rent faktisk, hvor præcis kan vi skyde eller forvente at skyde med sådan et sigte på 100 meter? Og jeg må sige, jeg var noget overrasket over Ragnhilds resultat med det her aimpoint-sigte. Fordi Ragnhild formåede at lægge en gruppe på kun 3 cm på 100 meter. Det vil sige bordtennis-stor spredning på en riffel i kaliber 308 på 100 meter med et aimpoint-sigte. Det var jeg meget overrasket over, og det beviser bare, at det kan faktisk godt lade sig gøre at skyde uden for størrelse ude til 100 meter, hvis man har roen og fast anlæg, som Ragnhild havde i den her situation. Så kommer vi til Question of the Week, som nogen har sendt ind til os, og jeg synes, det er ret sjovt, fordi det er Martin, der spørger mig, hvorfor fanden bruger Ragnhild en teleslynge? Og til dem, der ikke ved, hvad en teleslynge er, jeg vidste faktisk ikke, jeg måtte google det. Her kommer billedet. En teleslynge er noget bedste, hvad han bruger, når han sidder foran tv for at kunne høre, hvad det er, de siger hen i tv'et. Det her, det er ikke en teleslynge. Det er faktisk et høreværn, et aktivt høreværn fra Phonak, som ganske enkelt går ud på, og at man får lavet en afstøbning efter sit øre, og så får man tilsendt en pasform, som man kan sætte på de her mikrofoner, som sidder i. Det er pisse smart, fordi de her afstøbninger er hule, og de er ikke lavet af silikone, som de andre konkurrenter, der er derude, og det gør, at du ikke sveder i øret, men du kan have dem her i hele dagen, uden at de generer dig. Og det er rigtigt nok, at hele apparaturet, det sidder foran på brystet i sådan en lille boks, hvor batteriet sidder i, og det er forsynet af et AAA-batteri, så det er nemt at forsyne det her, hvis nu den skulle bruge alt batteri, hvilket tager langt over 100 timer, før det er tappet for strøm. Så jeg blev præsenteret det her på jagtmessen i Odense sidste gang, hvor jeg blev hævet med ind i en Audi for at få lov til at teste det her. Og rent faktisk er der en af mine gode afrikanske venner her, der gerne vil udtale sig om det her høreværn, fordi han har brugt det i mange år. Jeg er professionel jæger i Sydafrika, og det har jeg været de sidste 12 år. For 5 år siden, der mødte jeg John på en af vores messer her. Og der stod jeg og kiggede lidt på hans høreværn, Phonak. Og siden den dag har jeg faktisk brugt dem. Og jeg bruger 220 dage om året, hvor jeg bruger dem til jagt. Og den store fordel ved dem, det er, at du kan høre, hvad retning dyrene de kommer i, eller hvor det er hen. Så for mig er det noget af det bedste høreværn, jeg har brugt indtil videre. Det må jeg indrømme. Det er helt fantastisk, og jeg bruger dem hver eneste dag. Så I kan se, det er ikke kun mig, der bruger dem, som går på jagt cirka 40 dage om året, men de rigtige professionelle folk derude, som bruger dem, også for det er varmt, de bruger dem også. Ja. Hvis du kunne tænke dig at se mere, så klik på linket her i vores beskrivelse af den her video, fordi der kan I finde et link direkte inden for Phonak, hvor der står en masse informationer om det her høreværn. Til allersidst skal vi selvfølgelig have fundet en vinder af vores vognrygsæk. Vognrygsækken er en fantastisk rygsæk, og det går ud på, at du kan bære din rygsæk, eller undskyld, du kan bære din riffel i din rygsæk, og få riflen frem i en skydestilling, uden at tage rygsækken af skulderen. Ganske enkelt ved at udløse mekanismen ved at trække i den orange ring, der sidder foran på bærerremmen.
Og vinderen er, nu skal I kigge efter her, jeg tjekker lige ud for en sikkerheds skyld, en herre, der har en mail, der hedder Falcon Frost Snablag. Bip, kommer der så, fordi jeg må ikke fortælle det hele. Men Falcon Frost får tilsendt den mellemstørrelse af en vognrygsæk direkte fra Vogn Equipment i Norge. Kunne du tænke dig at se mere om de her rygsæk, så gå ind i beskrivelsen her under den her video. Der ligger et link ind til vognen. Næste gang vi blogger, så skal vi finde en ny vinder. Og det bliver på en Viperflex skydestok, en fantastisk skydestok, som jeg rimelig snart laver en ny review på. Fordi vi har været ude og teste den her, og skal til at skyde lidt med den for at se, hvad er det egentlig den kan levere. Så bliv på kanalen, og kunne du tænke dig at vinde det her, så gå ind på vores hjemmeside, subscribe til vores newsmail på max@maxhunt.eu, og så bliv på kanalen, så får I masser af information om alt. Hyg jer derude, og nyd jagten, og pas på hinanden.